koncept, vi kalder elsker, hader, tester og dele med jer. Det er, som navnet nok går ud på, en masse produktupdates omkring nogle produkter, jeg har brugt, og som har gjort et vist indtryk på mig af den ene eller af den anden art. Det kan være dårligt, det kan være godt. Og så vil jeg lige fortælle om et par produkter, som jeg er begyndt at teste, som jeg så vil opdatere jer om i den næste video. Jeg ved ikke rigtig, hvor ofte jeg kommer til at uploade de her videoer. Om det bliver en gang om måneden, en gang hver anden måned, whatever. I må meget gerne skrive en kommentar og fortælle mig, hvad I synes om konceptet her. Når I har set videoen færdig, også meget gerne fortælle mig, hvor ofte I har lyst til at se de her videoer. Jeg tænkte bare, at de kunne være super hjælpsomme og så lige lave sådan en alt i en first impressions, favoritter, produkter, jeg fortryder at have købt kind of video i en. Så lad os se at komme i gang. Jeg har været virkelig, virkelig vild med her på det seneste, er en highlighter. Og den her er fra Marc Jacobs. Det her, det er deres Glow Stick i farven Spotlight. Jeg tror, det her, det er den eneste farve, de har. Den kommer i sådan en fin hvid indpakning, og så hiver man låget af. Og så er selve Glow Sticken her. Og det er den, jeg har brugt og haft på hele turen til Kroatien. Jeg havde den med til London, og jeg har også allerede lavet en lille fordybning ned i den. Den fungerer skide godt. Den er ekstremt intens og holder bare hele dagen. Jeg kommer den på med en Real Techniques sådan setting brush. Jeg ved ikke, om I kan se her, ellers så skal jeg nok lave et up close swatch af den. Den er ekstremt intens og holder som sagt hele dagen. Den fungerer rigtig, rigtig fint at komme oven på puder også. Du kan også sagtens bruge den direkte på din foundation, inden du har sat den direkte på nøgen hud. Jeg har brugt den sådan på toppen af min kindben og ned langs næsen og synes, at den performer skide godt. Elsker farven og synes klart, at det her er et fantastisk produkt. Jeg vil som altid have links til alle de produkter, jeg kan finde links til nede i beskrivelsesboksen. Okay, næste makeup produkt, jeg har været helt vild med her på det sidste, er en ny lancering fra Rimmel. Det her, det er deres nye læbestifter, og de hedder Moisture Renew Sheer and Shine. Det her, det er en reformulering af deres originale Moisture Renew læbestifter, som kom i den lille indpakning. Jeg er ikke sikker på, om de udgår eller hvad, men de her kommer i hvert fald, som I kan se, i en lyserød indpakning, og jeg har 5 forskellige farver. Jeg skal nok lave et swatch af dem, så I kan se, men jeg har lige en, jeg vil fremhæve, fordi det er den, jeg har brugt mest. Den her er i farve nummer 700, og det er sådan en fin nude. I kan se, at den er sådan halvt smeltet og ser allerede rimelig klar ud, fordi jeg har brugt den så meget. Jeg havde den med til Kroatien, da jeg var afsted der. Og her er lige et swatch. Jeg kan ekstremt godt lide de her læbestifter, fordi de er meget lette i pigmentet. De giver bare en let farve til læberne. De er super, super shiny. De er ekstremt fugtgivende, og samtidig så holder de faktisk rigtig lang tid. Jeg synes, at Rimmel har valgt at lave nogle rigtig gode farver. Som sagt, så vil jeg selvfølgelig lave nogle up close swatches, men alle farverne er bare rigtig pæne og super sommerlige, og hvis du leder efter en ny billig læbestift, så er det her helt klart godt ud. Et hovedplejeprodukt, jeg lige vil snakke mere om, er fra Clinique, og det her, det er deres Moisture Surge Extended Thirst Relief. Det her, det er sådan en mellemting mellem en creme og et serum. Jeg bruger det som et serum, og det er faktisk en ekstremt koncentreret, fugtgivende produkt. Jeg mener, at det her, det også er en relancering, men de har sat prisen ned, hvilket jo altid er den rigtige vej at gå. Den er faktisk ikke urimelig i pris. Jeg mener, at den koster 255 kr, og den er ekstremt fugtgivende. Jeg er sindssygt glad for den. Den er sådan en lyserød gel her, den er meget, meget let på huden, så selvom du har fedtet hud, vil du sagtens kunne bruge den alligevel. Den er ekstremt god til tør eller især dehydreret hud, som virkelig har brug for et ekstra fugtboost, hvis du måske føler, at du har nogle tørhedslinjer rundt omkring i ansigtet, eller at du har tørre flager, så kunne det her helt klart være din bedste ven. Den eneste ting er, at den lugter en lille smule funky. Clinique er jo parfumefrit, så nogle gange så kan tingene godt lugte lidt sjovt, men det gør mig egentlig ikke så meget. Det er ikke noget, der bliver hængende på huden overhovedet. Jeg kigger mest på, hvordan produktet performer, og den performer skide godt. Et andet produkt, jeg lige vil fremhæve, som vi vist har snakket om her på kanalen før, er fra Davines. Det her, det er Your Hair Assistant Blow Dry Primer. Den her er jeg blevet fuldstændig afhængig af, fordi det her er et perfekt produkt til folk, der ikke kan lide at føntere hår. Jeg hader at føntere mit hår. Jeg synes, det er det kedeligste i verden. Jeg sprayer den her i håret, inden jeg føntører det, og det går bare meget, meget stærkere. Jeg kan virkelig se en stor forskel i tiden, det tager at føntere mit hår. Jeg har også en olie, ikke fra samme mærke, men som også lover at reducere føntøringstiden, og det virker bare slet ikke lige så godt. Det her er helt fantastisk. Jeg har selvfølgelig et link til det i beskrivelsesboksen, hvis jeg kan finde den, fingers crossed, fordi det her, det synes jeg virkelig er et produkt, som alle, der føntører hår og som synes, det er nederen, skal have. Okay, inden vi starter næste kategori, må jeg nok hellere lige skynde mig at sige, at ordet hader er ret kraftigt. Jeg hader ikke nødvendigvis alle de her produkter, men jeg tror, vi er enige om, at elsker, hader, tester lyder bedre end elsker, kan semi godt lide, tester.
i titlen, så det er altså det, jeg har valgt at kalde kategorien. Det første produkt, jeg ikke har været særlig glad for, og som derfor har røget i den her kategori, er faktisk også fra Clinique. Det viser lidt, hvad et mærke kan. Altså nogle gange så lancerer de skide gode produkter, andre gange så er det bare noget værd skidt. Og det her, det falder desværre i den sidste kategori. Det her, det er Clinique's Take the Day Off Cleansing Milk, og den her købte jeg for et års tid siden, og har haft den liggende, mens jeg har brugt nogle af mine andre rensemælk op. Den var faktisk købt lidt ved en fejltagelse, det var deres cleansing balm, jeg gerne ville have fat i, men der opstod noget forvirring i kommunikationen med hende, der var sød og købte den hjem for mig, da hun var ude at rejse. Så jeg testede den her i stedet, og den er bare slet ikke god. Min hud er virkelig ikke særlig ren, når jeg bruger den, og det sker faktisk ikke særlig ofte længere, at et produkt giver mig uren hud, et renseprodukt giver mig uren hud. Den formår ikke at holde min hud ren. Den svir som ind i helvede i øjnene, og det er altså meningen, at du skal fjerne din makeup med den her. Men hvis du får den i øjnene, så brænder de, og de bliver røde, og de løber i vand. Så det er altså også et kæmpe no-go fra et produkt, der skal tæt omkring øjnene. Det opløser makeup fint nok, men når du så skal til at vaske den af igen, så sidder der sådan en klar film på din hud, som bare ikke rigtig bliver vasket ordentligt af. Jeg tror godt, de fleste af jer ved, hvad jeg snakker om, når jeg siger det. Og det er alt i alt bare ikke noget særligt godt produkt. Hvis jeg skal være helt ærlig, der findes billigere produkter derude, som gør det meget bedre. Det kan fx være Nivens Jords rensemælk eller Niveas rensemælk. Jeg synes, de performer en del bedre end det her. Så hvis du har stået og overvejet den her, eller er på markedet efter en ny rensemælk, så kan jeg i hvert fald ikke anbefale den her. Find en anden. Et hårdt produkt, jeg har sådan synes var pænt nederen, er fra Shuimoto. Og det her, det er et skide dyrt mærke, så det var sådan lidt... da det her bare ikke performede. Som I kan se, så har jeg klippet toppen af, fordi jeg har virkelig gjort alt for at bruge det her produkt op og se, om det ikke kunne performe for mig, men det gjorde det bare ikke. Det her, det er deres Essence Absolute Nourishing Cleansing Milk. Det her, det er simpelthen en rensemælk til håret, og det synes jeg egentlig lød meget cool, fordi jeg elsker sådan noget rensende balsamer til håret, fordi det er især godt, hvis du har meget tørt hår eller krøllet hår, som jeg har, så jeg tænkte, perfekt! Problemet med den her var, at den var sgu ikke hverken en shampoo eller en balsam i en. For det første så følte jeg ikke, at den vaskede mit hår rent. Man skulle bruge ekstremt meget produkt, og for et produkt, der er så dyrt her, det er altså bare ikke optimalt, fordi så skal du ud og købe det igen og igen rigtig, rigtig hurtigt. Samtidig med, at det ikke vaskede mit hår rent, så formåede det så heller ikke at holde det særlig velfugtet. Så alt i alt så gjorde det her produkt bare ikke rigtig noget for mig, andet end jeg brugte det op ekstremt hurtigt. Og det fik sådan min hovedbund til at føles, ja, sådan en lille smule klam, fordi... det ikke gjorde det ordentligt rent, og jeg prøvede at bruge det på flere forskellige måder, og prøvede at bruge det i mange uger ad gangen. Så jeg tror, jeg brugte det 2 uger straight, og jeg så bare ikke nogen forbedring i mit hår. Så det her produkt kan jeg desværre ikke anbefale. Jeg har ellers været rigtig glad for de andre produkter fra samme serie, men den her var altså lidt en fail. Det sidste produkt, jeg lige vil snakke om i den her kategori, er et makeup produkt, og det er fra Nivens Jord, og det her det er deres brow powder. Hvis I har fulgt mig her på kanalen, så ved I, at jeg elsker Nivens Jords brow liner. Så jeg var lidt spændt på at prøve deres brynpuder. Jeg har den i farven Light Brown nummer 207. Skal lige se, om jeg kan få den åben engang. Og den ser sådan her ud. Umiddelbart en lovende puder. Problemet er bare, at for det første er den ikke særlig pigmenteret, og for det andet så er den alt for rød i tonen, når den kommer på. Det er som om, den varmer op, når den sætter sig på huden, og så bare bliver totalt varm at se på. Hvis der er noget, der ikke er særlig cute, så er det her røde øjenbryn. Så det er selvfølgelig super, super nederen. Hvis du ikke vil have et hårdt defineret bryn, så er den her pigmentering måske fin nok, men jeg har altså brug for noget, der virkelig går ind og sparker røv og kan ligne ægte hår på min hud, fordi jeg har ikke særlig mange øjenbryn. Så det her er ikke et produkt, jeg vil anbefale. Okay, sidste kategori hedder som sagt tester, og det her det er nogle produkter, jeg lige vil fremhæve, som jeg er i gang med at teste. Og de produkter, jeg som regel vil putte i den her kategori, er nogle, som enten er lidt dyre, eller som tager lidt lang tid at teste, eller som jeg af en eller anden grund tror, at I vil synes ret interessante, at jeg tester. Og det er så meningen, at jeg vil give jer en update i næste video i samme serie om, hvordan de har performet, så lad os se at komme i gang. Det første, jeg tester lige pt, eller går i gang med at teste, er fra The Body Shop. Det her det er en ny lancering. Det her det er deres Shade Adjusting Drops, hvor de har en Lightening og en Darkening Shade. Det her det er meningen, at man mixer dem ind med sin foundation for at lave den perfekte farve, sådan, så man ikke behøver at have et hav af forskellige foundations, eller man kan tage dem med på ferie og så gradvist tilføje mere farve i takt med, at man bliver brunere, eller bruge den oplysende en om vinteren. Det kan også være, at du har en foundation, som du synes er den perfekte formel, men som ikke findes præcis i din farve, så kan det her gå ind og hjælpe.
Jeg går i gang med at teste den meget snart og håber selvfølgelig ikke, at de ændrer hverken formel eller tone på foundationen, fordi det vil være rigtig ærgerligt, hvis man har gule toner og de her gør den lyserød, for eksempel. Så det er alt sammen det, jeg går i gang med at teste og glæder mig til at melde tilbage. De sidste to produkter er to svindyre hudplejeprodukter, som jeg går i gang med at teste. Det første, det er Estée Lauder's Advanced Night Repair. Jeg har altid ønsket mig den her serum, den er ekstremt hyped. Nu har jeg endelig fået mine fingre i den, og jeg går i gang med at teste den nu her. Jeg plejer at give hudplejeprodukter cirka 3 uger til at performe for mig, så jeg kan danne mig en holdning omkring den. Jeg har store forventninger til det her serum, der siges at kunne gøre lidt af hvert, så det satser jeg bestemt på, at det kan. Og jeg skal selvfølgelig nok melde tilbage om, hvad jeg synes om det. Det sidste produkt i den her video er fra et mærke, der hedder ES Clinical. Det her er deres Copper Firming Mist. Og igen, så skulle det her være lidt af en multitasker, som både skal gå ind og hjælpe dehydreret hud, det skal hjælpe med at løfte, tone huden, og samtidig så har kobber den effekt, at det virker helende på uren hud eksempelvis. Så det skulle være sådan et produkt, de fleste kan bruge, men den er møghamrende dyr. Så jeg vil selvfølgelig lige tjekke, om den overhovedet er noget værd, inden jeg melder tilbage med mine endelige tanker om den. Alright, det var alt for den her video. Jeg håber virkelig, at I kunne lide det her nye koncept. Jeg har været sindssygt spændt på at komme i gang med det, så jeg vil meget gerne give videoen et like, hvis I kunne lide det. Og hvis der er nogle produkter, I er nysgerrige på, som I godt kunne tænke jer, at jeg skal teste, så må I også meget gerne skrive det til mig, så ser jeg, om jeg kan få det til at ske. Og så skal I som altid have tusind tak for, at I har set med. Stay beautiful. Hej.